Der var nogle bøsser, ikke også sagde, at jeg skulle begynde at optage sådan en video om min bil. Det gør jeg sammen med damen. Så er der sikkert mange, der tror, at den købte den der. Har jeg selv betalt den? Så siger jeg, nej, selvfølgelig har jeg ikke det. Den er flexleasing. Det er gas. Det er pranks. Jeg er ikke ligesom Markus. Taber. Skål for det. Min dame, hun plejer at være lidt tørstig en gang imellem. Men jeg ved ikke, om hun vil have noget. Ej, det kan hun sgu ikke lide. Hun er lidt til mænd. Det er så min bil. Den er flot. Den skal jo passe til en charmerende fyr. Som mig. Fiona, hun er lidt misundelig. Jeg har fundet sådan en sort en. Det vil jeg jo sikkert tænke på. Hvis I ser den bagfra, det er bilen. Det er bilen, det der. Golf Polo. Den har en Golf Polo. Den har 2 potter. Jeg kan næsten. Det er jo fisting på den, hvis man har lyst til det. 200 baglygter. Ria, det skal det være. Store sutter. Ali, babber. Der kan de der krabber bare komme efter mig. De kan ikke en skide. Taber. Offensiv. Den har 4 hjul. Det er jo godt. Så kan jeg holde balancen, når jeg kører lidt fuld hjem. Motoren, den er inde under her. Ja, så popper man lige det hud, så man siger. Pas nu på. Det kommer nu. Der er jo mange, der tror, den er hissig. Det er den jo også. Når jeg kører i den, så kører man til hensyn. Der er vi under. Dieselbil. Ja. Den har 2 forlygter. Det har den. Ja, og så har den i de der omkring 400 hestekræfter. Hvor stor motoren er, det siger... Det... Nej. Det giver vi ikke at snakke om. Det er en 1, skub mig så. Ikke mere om det. Skal I se indvendigt? Ja, det skal I. Nu skal vi jo passe på, at der ikke ligger små børn. De kan være lidt livrige, så man siger. Så, ja. Det er jo et bagagerum. Vi kan lige prøve at se. Ja. Det passer godt. Så er det her, hvor man tanker. Det ved jeg ikke, om vi har set før. Der tanker man. Det er jo godt. Så heromme bagved, det der er smart med sådan en bil som den her, der kan man ikke sidde nede, så kan man lige bolle der om bagved en tog, eller tæt på en togbane. Ja. Se, prøv at se, hvad der er derinde om bagved. Der er jo et numsehul. Ja. Det er jo fronten. Og for helvede, mand. Der er jeg lidt drejer, hvis jeg nu bliver tørstig på køreturen. Min smøger og mit snulle. Der er AC i den. Det kan jo godt blive lidt varmt, når man skal til at bolle. Gear, 5 gear og et racergear. Ja. Stupid! Ja. Der er sgu ikke så meget at sige, den har et dythorn. Det virker ikke. Dythorn. Det er sådan noget, når der går små piger. Dytter jeg lige af dem, og så kan de ellers hoppe ind bag i. Og hvis de ikke gør det, så tager jeg kraftigt fat i dem selv. Ja, vil jeg gerne lige vise anlæg. Fordi der er jo sådan nogle åbenbart på YouTube, der siger, mit anlæg, det er godt. Nej, det er det kraftedeme ikke. I skal bare høre her. Ja.